Nihat, inden vi lige snakker om gårsdagens kamp, så har dig og Smedegaard og Kammeren jo sagt ja til at hjælpe lidt til omkring C4-holdet. Primært til kamp, men måske også lige lidt til træning, når vi engang forhåbentlig bliver rigtig mange. Hvad har det været for nogle uger, I har stået her i august, hvor I har været ansvarlige for holdet? Jamen, det har været nogle hårde uger, men det har også været nogle gode, sjove uger. Altså, jeg har ikke prøvet det før, og jeg ved, Smed har prøvet det lidt før. Men Kamlerne og mig, vi er helt nye til det, så det har været interessant at se, hvordan det har været. Men altså, det har selvfølgelig været svært at stille hold de sidste par kampe, men det har været en udfordring. Hvad så, når man så nu kæmpede, vi skrev jo lidt sammen, nærmest os alle fire, og Ralle med os, om at kunne stille hold til Stusgaard-kampen, og så alligevel så ender det med, at man, jeg blev 14, eller noget i, var det 13 mand, eller hvordan var det var? Jamen, vi nåede lige at blive 14. Jamen, det der sker er, at vi søger overalt selvfølgelig, og lige finde de sidste par mennesker. Men jeg går faktisk lige ud til altanen dagen før kampen, og så ser jeg to kammerater og spørger dem, om de er friske på at spille kamp dagen efter. Og det var de, så der fandt vi lige vores to sidste spillere. Det er så, man gør det. Det er stærkt. Hvordan er det egentlig lige? Det er sådan en, jeg altid tit selv tænker på, når man kigger ned over. Der er jo egentlig spillere nok, men det er ligesom om, at afbudene, folk de kan aldrig på de samme tidspunkter. Er det lidt en udfordring for jer? Ja, det er det. Altså, vi har været en del til træninger, men at afbud folk, der ikke lige kan, eller folk, der er skadet, så har det været lidt svært de sidste par kampe, men vi ender altid med at være 14, så det er rart. Hvordan er humøret ellers sådan? Nu, de første tre kampe, det var nogle rimelig store afklapsninger. Nu stod jeg selv på mål i en af dem, men altså, hvordan er humøret været? Jeg er overrasket. Humøret, det har været rigtig godt, selvom de første tre kampe har været rigtig svære med nogle hårde resultater, så er jeg overrasket over humøret. Det er også det, jeg plejer at sige til gutterne, at de skal bare holde humøret højt. Altså, vi kommer for at spille noget bold, og det skal sgu ikke, ødelægge humøret, hvad end resultatet bliver. Så jeg er faktisk overrasket over det humør, der har været. Og nu ser det også ud som om, at der igen næste uge kommer nogle nye hoveder, der godt kunne tænke sig at prøve at træne med. Det er jo et tegn på, at selvom man taber, så gør I det ret godt. Ja, altså det fik jeg også lige at vide af nogle af dem, at de hentede lidt flere spillere, og det er mega fedt, at folk de gider komme, selvom man får nogle ærgerlige resultater, så det er sgu mega fedt. Og så slår vi tilbage til gårsdagens kamp. Henrik Fremads fjerde hold primært, og dem, der har mødt Stusgaard, har altid haft det svært og fået nogle grimme klaps. Og det lå også lidt i luften, at Stusgaard førsteplads ubesejret havde banket de fleste hold, og så skulle de møde bundholdet Henrik Fremad. Og I kommer også, for Stusgaards synspunkt, planmæssigt bagud 1-0 Henrik Fremad, men så scorer Omar på et straffespark, og så bliver der ikke scoret mere. Hvad sker der? Jamen, som du selv siger, vi kommer mod topholdet Stusgaard, der har vundet fire kampe i streg med plus 16 målscorer. Og vi har selv haft nogle tre meget hårde kampe, hvor vi har samlet set haft en målscore på minus 19. Så vi ved godt, inden vi kommer til kampen, at det kommer til at blive svært. Det kommer til at blive rigtig hårdt, og det er også derfor, som jeg sagde før, jeg siger til gutterne, at I skal ikke kigge for meget på resultatet. Vi kommer for at spille noget bold, for at have det sjovt. Så, men vi kommer ud på banen, og de scorer det første mål. Men vi kommer stærkt tilbage med det, straffespark der. Og så lukker vi bare den fuldstændig ned. Altså, jeg er faktisk overrasket. Altså, jeg synes, vi spiller bedre, end de gør. Det mener jeg. Jeg synes hele vejen, altså hele fra Sebastian, forsvaret, midtbanen, angreb, vi alle gør det godt. Det er vanvittigt så godt folk, de spillede. Altså der var højt humør, og det var fandme bare, det var sgu en god kamp. Også lidt en hektisk afslutning. Ralle må trække et gul kort i anden halvleg, og Omar ender desværre med at få rødt i overtiden og ryger ind i en tokamps karantæne. Lidt uheldigt selvfølgelig med det, men det er også et tegn på, at det var noget af en krig. Ja. Jamen det var det i hvert fald. Det var et godt trukket gul kort fra Ralles side af, fordi det kunne have været en 2-1'er. Det røde kort til Omar, det må jeg ærligt indrømme, jeg ved ikke rigtig, hvad der skete. Jeg så ikke noget. Jeg synes heller ikke Omar, altså jo, han lavede måske et eller andet, men jeg synes da ikke, det var et rødt kort, men der må være sket et eller andet, jeg ikke lige har set. Det var mærkeligt, synes jeg. Men ja,
Men meget overrasket over holdets præstation. Det var fandme. Så der er, hvad hedder det, noget positive takter frem fra jer tre gutter, dig og smeder kammeren, frem mod den kommende uge med lidt træning og så kamp igen på fredag. Ja, helt klart. Altså, vi skal bare fortsætte, som vi gør nu, og så skal vi selvfølgelig bare, træninger, de skal være hårde. Sjovt selvfølgelig, men stadigvæk hårde, og kondien skal også, den begynder lige stille at komme tilbage, men det skal være bedre. Og så begynder vi også, jeg tror, vi begynder at vinde nogle kampe nu her, efter kampen fra i fredags, så tror jeg godt, vi begynder at kunne vinde nogle kampe. Det lyder godt, Nia. Det var fedt. Tak fordi du lige kastede lidt syn på opstarten for jer tre gutter og resten af holdet, og så også den flotte 1-1 kamp hos Tuskov. Jamen selvfølgelig. Selvfølgelig. Så ses vi på tirsdag. Det gør jeg i hvert fald. Hej. Hej.